kræfter ligesom Harry Potter. Jo. Ej, hvor er Barney! Hvad sker der? Vi ryster helt. Sindssygt klam! Sommerunger, så skal vi have noget fotografi. Så, kære børn! Så skal vi i gang! Vi skal fortælle, hvor Danmark ligger. Ej, der er slet ikke nogen hjerne, eller hvad? I er så dumme, I er. Det ved du da slet ikke, din lille lort. Gør jeg det? Jeg hader ham. Skal vi trylle ham om til et eller andet? Hvad med en appelsin? Han er jo så sur. Hvad skete? Hvad skete? En appelsin! Ej! Kommer han igen? Nej! Hvor er han bare irriterende? Helene! Hvad? Hvad skete der med os? Nej, vi skulle ja! I dag skal vi sige som aberne. Hvad siger aberne? Hvem er I? Jeg er lige en undergang. Hvad så, lille mand? Hvad er galt med dig? Jeg er ked af superkræfter. Jeg kan ikke styre det, jeg kommer til at gøre dumme ting. Kan I ikke hjælpe mig? Ja! Jeg har en idé! Du skal bare være god ved andre. Hvordan gør jeg det? Sådan skal du ikke snakke til mig. Du skal ikke sige du gamle til mig, så får du overhovedet ikke frugt. Kan du forstå det? Trold hende om. Hvad skete der? Hvad er der sket med mig? Hjælp! Hvad skete der? Psykopat! Hvem er det? Den er, når jeg kommer indenfor. Dobbeltpis. Nå, der er du. Hvad er jeg blevet til? Jeg skal med ind. Det røg ned. Det røg ned. Jeg er ved at være træt af det her. Jeg kan ikke styre det. Hvad er det, du ikke kan styre? Jeg kan ikke styre mine superkræfter. Det går galt. Hey, jeg vil ønske, at jeg kunne blive mig selv igen. Det kan godt være, hvis vi ser filmen igen. Tror du? Ja, helt sikkert. Jeg håber, det virker. Endelig er mig selv igen. You know I'm orange, I'm really, really orange. And the whole world has to answer right now just to tell you once again who's orange. Just boil me and